Det synes jeg. Jeg tror, jeg har en cigar. Ja, fru Jessen, vil de sidde der? Værsgo. En Grand Marnier. Jeg drikker kun kakaolikør. Det har vi altid gjort i min familie. Ja, måske vi har en, men den er dansk. Nu skal jeg se. Tak. Er der noget kakaolikør? Kakaolikør? Ja. Ja, Ulriks hjemmebryg, men den er der jo ingen, der vil have. Jo, fru mormester Jessen. Ja, det kunne jeg tænke mig. Hun brokkede sig også over maden, siger fru Svendsen. Men dog. Ja. Hun forlangte rødkål til anden, men det var jo fruen, der ville have den stegt med appelsiner. En anden en gør jeg kun, hvad der bliver sagt. Jeg blæs på fru Jessen. Hun blev nok med alligevel. Sådan ser hun i hvert fald ud. Hun skal altid spille bondefin. Jeg gik i skole med hende. Hun har aldrig kommet over, hun er fra en gård med 3 skorstene. Selvom den ene ikke er til noget, men bare sat på for synets skyld. Det smager skrækkeligt. Jeg skal nok sige, det er på eget ansvar, hun drikker det. Giv hun mig kløjsiden.